Jeg skulle da lige strække sig. Jeg husker en aften, at jeg lavede en til dirigent. Der er ikke noget typer. Kan du fjerne nogen, der typer? Velkommen. Men må jeg simpelthen ikke have lov til at spørge? Jeg har 10 skruer i. Gud, jeg er bare i 8. Men det er bare i 8. Jeg sandsætter 2 gange om døgnet. Der må du komme ud fra, Trine. Altså der, hvor du er oppe og spise. Lige inden du går helt op i skråningen, der er du toilet ud til venstre. Den måde med latterne. Det er også Men var det ikke noget? Hva? Fordi jeg synes, at jeg læste en post på Facebook på et tidspunkt, var det ikke blevet bedre, og så blev det lige pludselig... Jo, men altså, det var ikke blevet bedre, hun har fået og visse produkter, hun kan ikke nok på. Og det mener lærerne også den dag, at det var der grund til, at hun levede til længe. Men til jul, altså jul sidste år, der var hun blind, og hun... Løver. Kan du have det rigtig godt? Jeg ved ikke, om nogle billeder ude på fjæseren. Ja, det var du vel. Til jer. Ikke dem alle sammen. Det er fantastisk. Der er ikke nogen grund til at... Du lægger bare med alle sammen ud, så kan du gøre det. Der er ikke nogen i det her. Det vil sige, det havde jeg så lidt nemmere, fordi jeg har så mødt ham mange gange siden. Okay. Vi mødtes nogle gange Nu kører ud til Rødtop-Arne. Åh, ja, okay. Ja, selv tak. Det var hyggeligt. Hej. Goddag. Velkommen. Kom indenfor. Tak. Det er lang tid siden. Det er lang tid siden. Det er fuldstændig ret i. Hej, goddag, Tove. Dejligt at se dig. Ja, lige måde. Men det er herligt. Det var godt, at I fik den idé. Hej, goddag. Ja, det kan jeg da godt. Ja. Goddag, hej. Velkommen til. Det er i hvert fald Flemming. Det er Flemming, ja. Goddag. Goddag. Hej. Det er Thomas Nergård. Ja. Det er Thomas. Ja, jeg synes godt lige, det var Flemming. Nej. Velkommen. Og Karin. Velkommen. Gå indenfor. Hvad er det, der er kæft af det? Læser du blå derinde? Det må du bare nu, når sofaen er Fantastisk udsigt, du har der. Ja, det er en fantastisk. Ja. Ja, det bor dejligt. De er lige kravlet derinde. Hej. Hej, hej. Ja, det er rigtig godt. Kender I Brandmænd Sand? Ja, fuldstændig. Det er fantastisk at opleve det her også. Det er smart. Hvor kører du praksis fra? Så her? Eller? Ja, I kan komme ned og se. I kan komme ind og se klinikken. Kom I bare med hernede, så skal I se. Klinikken. I har lavet alt om. Hvad? I har lavet alt om. Alt. Ja, det var garage. Okay. Du har briks og alt muligt, ja? Ja. Jeg fik to her, du tager en. Hvad er det går ud på, så det må du prøve at forklare. Ja. Nej, hvor dejligt. Ja, det er rigtig dejligt. Ja. Så ligger man, altså, man tager jo hele skroget med, ikke også? Men man ligger sådan her ned, og så løsner man lige maven, og så går man ind her, og ligesom løfter det ene ben, og så får en hånd op på korsben, og så løfter man sådan, at det bliver lidt mere plads herinde. Jeg kan godt se, når jeg laver træk, så bliver det mere plads herinde imellem livgangene. Kan I godt se det? Og det gør man altså på den her måde. Ja, du er i 8. klasse. Ja, det var du nok også. Jeg tror, du havde haft både engelsk og... Engelsk måske. Ja, det tror jeg.
Og så er vi vendt til dans dengang i 8. Jeg tror, kan det passe, at vi var den sidste 8. klasse? Eller 4 side oplevelser og ting og sager og sjove og også samtidig lidt skræmmende ting, der sker. Ja. Det er sådan set meget godt måske at tænke på det en gang. Ja. Så det ikke bare forsvinder uden blå luft. Men ja, nu var Merete lige her. Hun er jo startet herude. Hun har aldrig været på den gamle skole. Så der er masser af ting, hun ikke ved noget om. Ja. Ja, det er jo sådan rimelig skilsættende. Altså de to skoler, ikke? Jo, det er i hvert fald for os. Altså. Ja. Jo, men det er jo ikke jeres skole, I kommer og besøger. Nej. Jeg kan godt huske, han skrev hjem, eller det gjorde han ikke engang, det havde man jo meget. Det gjorde han ringede og sagde, at okay, ja, så var det til dig. Kom an på, hvad han. Men det er sjovt nok, at han skal jo vise, ja. Jamen, jeg fandt det fævligt sidste år. Så har han dejligt høn, den er blevet herinde. Ja, men det har vi nok snakket om. Ja. Det må I først for. Der møder mange mennesker herinde. Hvor er du soldat henne? Er det mens du lige snakker, så du må fætage? Jeg er i kar. Okay. Det går, der er sådan